er på vej til en Tesla Supercharger i vores lille Fiat 500e. For nu vil jeg prøve, hvordan det er at lade på sådan en, når man ikke har en Tesla. Grunden til det er, at der er en del af jer, der har spurgt, hvorfor vi dog ikke brugte Superchargers på vores roadtrip til Italien her i sommerferien. Hvis du ikke har set videoerne fra den tur, så er der et link til den første lige heroppe i højre hjørne lige nu. Og grunden til det var, at for det første, så kørte vi blandt andet til Prag i Tjekkiet. Og i Tjekkiet, der har Tesla endnu ikke åbnet deres netværk af Supercharger for andre biler end Tesla. Så der havde de ligesom diskvalificeret sig selv. Men den anden grund, og det var lidt min egen skyld, det var, at sidst jeg tjekkede priserne på Superchargerne, og det er vel omkring en halvt års tid siden eller sådan noget, der var de alligevel lidt i den dyre ende. Jeg kunne i hvert fald sagtens finde billigere måder at lynlade på. Og da mange af de andre ladeudbydere faktisk satte priserne op her inden sommerferien, så havde jeg ikke forestillet mig, at Tesla havde sat priserne ned. Men det var faktisk, hvad de har gjort. Så tak til dem, der har stillet spørgsmålet, for ellers havde jeg måske slet ikke opdaget det. Så nu er jeg på vej til Lyngby. Det er den nærmeste Supercharger i forhold til det, hvor vi bor i Hørsholm. Og der kan jeg faktisk lynlade for 2,95 kroner per kilowatt-time, også selvom jeg ikke har noget abonnement hos Tesla. Hvis det så er i deres peak hours, som er fra 18 til 21, så er det en lille smule dyrere. Men resten af døgnet kan jeg lade til 2,95. Og det er faktisk 70 øre billigere per kilowatt-time, end jeg skal betale med mit el-abonnement på forskellige andre lynladere. Og det er kun 5 øre dyrere, end jeg betaler for AC-ladning på el-abonnementet. Så det er faktisk en rigtig, rigtig god pris. Jeg har også tjekket priserne i Europa, og der kan jeg se, hvis man tegner Teslas 99 kroners abonnement, 99 kroner per måned, og det er uden binding, så kan man faktisk lade for ned til 39 eurocent per kilowatt-time. Det er kun 4 eurocent dyrere, end vi betalte med vores B-Charge abonnement. Så ikke helt så billigt, men meget tæt på. Så lige pludselig så kan jeg da godt forstå, at der er så mange, der har spurgt, hvorfor søren vi ikke brugte Tesla Superchargers. For det kan jeg da godt se. Det skal vi da have som en option fremad. Så lad os se, hvordan det er at lade der, når man ikke har en Tesla. Nu skal jeg så se, om jeg kan finde dem. Det skulle være hernede i kælderen, så vidt jeg kunne se på Teslas kort, men det bliver interessant. Der er et skilt deroppe, Sørmer. Står jo lige der. Tesla Supercharger. Den her vej. Jamen så er vi her. Så skal vi bare parkere, så vi har klappen på den rigtige side. Så står jeg her ved Tesla-laderne, og jeg skal lade på den stander, der står der, som hedder 1D. Egentlig skulle jeg holde her, lige her, men jeg har jo porten i den anden side, ladeporten i den anden side end Tesla, så jeg er nødt til at holde på båsen ved siden af, som slet ikke hører til den der stander. Sådan er det på alle Tesla-ladere, på nær de nye version 4-ladere. Så man kan sige, det er lidt et problem, Tesla har skabt for dem selv, fordi de har så korte kabler, så det kan simpelthen ikke nå over på den anden side. Men nu er der ikke så mange her i dag, så jeg tænker, det går til den her lille test. Så er vi connected til bilen. Så kan jeg starte opladningen ved at åbne min Tesla-app og vælge oplade din elbil, anden elbil end Tesla. Og så vælger den ladestation, jeg er på, nemlig her i Lyngby. Og så skal jeg jo så vælge den rigtige lader, nemlig 1D, som var det, der stod nede her på bunden af ladestanderen. Jeg skal så åbenbart lige tilføje min betalingsmetode. Selvom jeg har tilføjet den i appen, så havde jeg ikke lige valgt den. Det gætter jeg på, noget jeg kun skal gøre første gang. Og så kan jeg egentlig starte min opladning. Og inde i Tesla-appen, der kan jeg sådan hele tiden se, hvor meget energi har jeg fået leveret, og hvad har det kostet. Det er jo egentlig meget fint. Nu har jeg ret meget state of charge på bilen, for det er jo bare en test det her, så den lader ikke så hurtigt. Men egentlig ser det jo umiddelbart ud til at fungere ganske nemt.
Når jeg er færdig, så trykker jeg bare stop opladning. Og så fortæller den mig, at jeg skal tage stikket ud af bilen. Den frakobler selv. Og så kan jeg sætte det på plads. Og så er jeg sådan set færdig. Nu kan jeg så ikke lige få en oversigt over min opladning lige nu åbenbart, men jeg gætter på, at den kommer senere. Så er jeg på vej tilbage. Det gik jo super nemt. Jeg tjekkede min opladningshistorik inde i appen, efter der var gået cirka 10 minutter, og jeg kunne stadigvæk ikke se den ladesession, jeg lige havde haft. Jeg tror, det hænger sammen med, at jeg jo ikke engang lavede en hel kilowatt-time. Jeg testede det jo bare kort tid, og man kan også se i appen, at der stod 0,0 kroner i pris. Så må ikke det bare, fordi det var en gratis omgang, at den ikke lige helt kunne finde ud af det. Alt i alt vil jeg sige, super fed oplevelse. Som du kunne se, da jeg startede opladningen, så var prisen 2,95 per kilowatt-time, og det er endda uden noget abonnement. Det må man sige er godkendt. Så Tesla Superchargers, i hvert fald med de nuværende priser, er da helt klart et oplagt alternativ, når man er på langtur. Også fordi Tesla jo har et ret stort netværk, der ligger langs hovedfærdselsårene i hele Europa. Så det er da helt klart fedt, at man kan det. En ting, der måske irriterer mig lidt, det er, at jeg er nødt til at bruge en app for at starte opladningen. Tesla-ejere kan jo bare plukke bilen i, og så fungerer det. Det er jo mega sejt, men det kan vi andre så ikke. Hvis du har set min video omkring lynladning og ladekort, den lægger jeg også lige et link til deroppe, så vil du vide, at jeg er stor fan af de her ladekort, fordi det gør, at man kan starte opladning uden at skulle rode med sin mobil og uden at have en internetforbindelse. Det kan man så ikke med Tesla, når man ikke kører Tesla, men okay, det kan jeg faktisk godt leve med. Det jeg synes, der måske potentielt kan være lidt irriterende, det er, at Tesla har jo ikke åbnet alle deres superchargers endnu. Det kommer vel forhåbentlig hen ad vejen, men det betyder også, at hvis jeg finder en supercharger i min Apple Maps eller Google Maps for eksempel, så kan det jo være, at det er en, der ikke er åbnet endnu for andet end Tesla. Det kan jeg sådan set kun se inde i Teslas app. Og inde i Teslas app, der har jeg ikke lige umiddelbart kunne finde nogen måde, hvor jeg nemt kan navigere til den stander, jeg har valgt. I mange af de andre lade-app, for eksempel i Ellie-appen, der, når jeg har valgt en stander, så kan jeg trykke på en pil, og så åbner den enten Google Maps eller Apple Maps, og lader mig navigere til laderen. Det har jeg ikke lige umiddelbart kunne finde inde i Tesla-appen. Det kan godt være, det er bare mig, der ikke lige har fanget det endnu. Men det gør det selvfølgelig lidt mere besværligt at komme til den rigtige lader. Jeg skal i hvert fald være sikker på, at det er en, der er åben, så jeg også kan lade, selvom jeg ikke har en Tesla. Men ellers vil jeg sige, jeg kan godt forstå, I har spurgt, hvorfor vi ikke lavede på Tesla Superchargers på turen, fordi det var da helt klart en oplagt mulighed. Især også, når man kan tegne sådan et abonnement på 99 kroner for en måned uden binding, og så få endnu bedre priser end det, vi så her. Så det er nok noget, vi kommer til at bruge i fremtiden, tænker jeg. Det var alt for denne her omgang. Husk at trykke abonner, hvis ikke du allerede gør det. Så får du besked, når den næste video kommer op. Og giv også gerne den her video et like. Det hjælper til at booste den i YouTubes algoritme. Og ellers så ses vi bare forhåbentlig i den næste video. Hej hej.